Velkommen da. Hallo? Gang! Din... Hvor er de henne? Lille heldige dyr, mand. Træet lige frem. Fuck, han var også heldig. Hus. En død. Nej, han blev revived. Dæk. Lige deroppe mod hjørnet. Wow! Fuck, min hop er skruet for langt ned. Vent lige. Bag dækkene, Mads. Bag dækkene. Husk lige frem bag dækkene. Ja. Og der er flere inde i huset. Der er flere end ham. Han døde bag dækkene. Ja, han er i live igen. Han er i live. Der er to. Ja. I vinduet og så ved dækkene. Ja. Hun er egentlig lige foran os. Det er god bygning. Ham kan jeg ikke se. Og en af dem er helt død. Jeg skid. Fik en. Hvad var det? Var ham i busken, eller hvad hedder det? Ja, buskman. Kemi, hvad hedder det? En til død. Prøv, ja, han død. To døde. Wow. Ja. Begynder at save op mod os. Hey, de saver mod mig. De skyder mod mig. De holder mig nede. Kom op, hvis de kan. Der er der i hvert fald to. Fik en. Lige om bag huset. Huset lige foran mig, er der en død. En til sort bag dækkene. Fik ham, han er død. Bag dækkene. Sort død. En til død. Ja, bag dækkene. Han er død. Hestesko. Ind i tvillingerne! Fik en! Ind i tvillingerne, han er død! Ja, nej, ain't no way. Ain't no fucking way. Nå. Jesus fucking Christ. Men den er fortsat noget højst lige. Jo, ja. Der var lige for din håndspil. Er det helt den højre? Ja. Det er huset. Ja, jeg har stadig skift. Stadig nede ved stien skift.
Vi har kontakt højre side. Der er en død. Det var ham den sorte. Stadig skyder fra toppen af. Du vil stadig skyde fra top. Jeg ved ikke, hvorfor de kommer fra. Det kommer ind fra huset her. Jeg ser det godt lige. Black Eagle. Til de luder. Fedt! Du er henne på standen, tror jeg. Det er ikke helt til. Oppe i toppen. Daniel! Daniel! Toppen! Toppen! Top! Ah! Ja, der er også en hernede. Hvad? Det lyder ikke så godt. Jalla! I'm bagved! Giv mig et våben! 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 Mit er dødt! Giv mig et våben! Bagfra! Kom med to! Ja. Hvor er de? Ja, lige oppe over åen. Der var huset over åen. Ja. Der har vi to inde i den hus. Kommer fra skoven nu. De rykker i hvert fald mod skoven. Bang, du er død. Nej, der er ikke bange, du er død. Jeg er skudt stadigvæk. Nej, det gør du ikke. Jo, jeg er skudt. Nej, Jo. Du er inden for 6 meter også. Det er lige meget. Altså, der er kun en jul. Og sådan gælder det her. Sådan gælder det her. Så tager vi en begge to. Værsgo. Fand med i orden. Det gør vi så. Godt skud. Lige mod mand. Tak for lånet af pistol. Der står en AK herovre, så jeg ved det. Jeg ved ikke lige, hvem der er, men altså. Men det er fandme. Fand med i orden. Du kommer godt, det gør I, og kæft, forstod I godt. Ja, det gjorde vi. Det er godt klart. Halvvejs skidt. Tror de tættere på, end de må være? Tættere på, end de må.
Vind på den. Wow, undskyld! Vi har friendlies ved præsending. Vil du have æren? Roger. Hvor vil du have den hen? Bare hen over huset, så løber vi over broen, så snart den springer. Husen siger bang, så det er med at passe den ind i et hus. Er vi klar? Chokken over! Granat! Ja, okay. Jamen, hey, over huset. Let's go, go, go! Jeg er friendly hestesko. Okay. Mads, kan jeg komme over til jer? Go! Bliv ved! Det er godt. Der er en i huset helt nede i bunden. Fuck, hvor enden. Hvor? Helt nede i bunden på den anden side. Nå, den, ja. Trekant hus. Det hus, der er på højre side. Wow, okay. Nej, du skal lidt hurtigere. Jamen, er vi begyndt, eller er vi ikke begyndt? Jeg forstår det ikke. Jeg tror, vi er begyndt. Vi er begyndt. Ja, vi er begyndt. Blinker jeg? Ja. Tak. Appreciate it. Du er ved at snakke russisk eller noget andet. Hvad sker der? Jabba. Holder til venstre side. Damn, these radio graphics are insane. Rainbow Taxi Channel. Oh. Hold kom. Kom. Væk ham. Stay derinde. Undskyld. Han er død. Ja. Godt, han er død. Lige at sætte afsted. Vindue. Hey, Daniel, kommer ned nu. Nej, det er semi-only, Elias. Det er semi-only. Det er semi-only. Semi-only. Det er semi-only. Fuck, det er også det, det gør. Hold vindue. Lige her, anden side. Hallo, hvor mange gange skal jeg skyde på dig? Hallo? Und da. Hut on! Husk lige over under han. Hvor langt hen?
over åen. Jeg ved ikke, hvor langt der er. Oh, what the fucking har? Den angreb mig næsten. Mandras. Venstre. Tag venstre side. Der er en bag tønderne. Han er død. Let's come in now. Tell her gun hit. Tell her gun hits. Yeah. Yeah, sure. Hey, who's standing? Hit!